Hej, mit navn er Martin Vesterby. Jeg kommer fra Health Tech Hub Copenhagen. Det klip, vi ser her, det er med henblik på at gøre opmærksom på en ny form for prisuddeling, der kommer til at finde sted den 30. september i forbindelse med Health Tech Summit i Copenhagen. Awarden, den kalder vi Health Tech Adoption Award, og det vi forsøger at fejre, det er de personer, der indleder et partnerskab imellem den kliniske verden og en virksomhed, og dermed adopterer ny teknologi. Det er partnerskaber af first movers, der sørger for, at ny teknologi kommer ind i vores sundhedssektor og giver værdi til vores patienter. Dem skal vi fejre. Det er let at fejre den gode idé, det er let at fejre visionen og den store plan, men måske skal vi bruge mere tid på netop at fejre de personer, der tør inkludere nye løsninger i den måde, vi driver sundhedssektoren på. Der er tre kategorier. En til primærsektoren, en til sekundærsektoren, og så en til de løsninger, der netop går på tværs af sektoren. Der er deadline for nominering den 22. august, så gå ind på hjemmesiden på healthtech.org og find der, hvor du kan nominere det partnerskab, der er imellem virksomhed og brugere af sundhedsteknologi i Danmark. Håber at se mange af jer til awardshowet og til Health Tech Summit den 30. september i København.